I dag skal vi høre om arkitektur til børn. Det er et område, som der har været forsket relativt begrænset i. I sidder måske og tænker, jamen der er jo masser af diskussion om byggerier til børn, og det er der også, hvis man er i den pædagogiske verden. Men når det kommer til den mere arkitektoniske verden, og når der kommer til spørgsmålet om, hvordan har det udviklet sig over tid, så er det faktisk relativt lidt, vi ved om det. Den form for arkitekturhistorie, jeg skriver, er ikke sådan noget, som man måske ville forvente sig, at det er de store navne, som vi alle kender, altså Arne Jacobsen og hele hans generation, som står forrest, i forreste linje og byggeri og deres bygninger som sådan et stort samlet værk. Det er sådan set ikke den type af historie, jeg skriver. Jeg skriver om husene, fordi jeg mener, at husene kan fortælle os en hel masse om børn og om det børneliv, som har været levet, men ikke mindst det børneliv, som voksne har ønsket, at børn skulle leve. Fordi huse materialiserer i murstenene, i måderne, vi indretter os på, der ligger der en lang række drømme og forventninger, og det er det, der interesserer mig. I dag skal vi så høre om huse til det, jeg har kaldt senmoderne børn. Det er altså børn, der er stadigvæk er børn, der går rundt imellem os og måske er på vej til at blive unge eller unge voksne. Det er nemlig huse, der er opført inden for de sidste 15 år, og vi skal især høre om skolebyggeriet og også en lille smule om, hvad der er sket på daginstitutionsbyggeriets område. Mange af jer, når I ser sådan et møbel, et biblioteksmøbel, som det I ser her, som er tegnet af Dorte Mandrup, eller udviklet af Dorte Mandrup Arkitekter, til Munkegårdsskolen, som er en skole i Vanget, nord for København, så vil I tænke, jamen hvad har det dog med skole at gøre? Og mit argument i dag vil så være at sige, at vi er nødt til at anlægge et historisk perspektiv, og dermed mener jeg både et sådan meget langt historisk perspektiv, men også et lidt kortere og samtidshistorisk perspektiv, hvis vi skal prøve at forstå, hvorfor børn på den her skole går i skole på strømpefødder. Det gør de jo ikke, fordi at de, når de går ind på biblioteket, er respekt for bøgernes verden. Men de gør det, fordi at plottet her er, at man må klatre på biblioteket. Reolerne befinder sig nedenunder, og man må altså klatre rundt oppe på biblioteket og sidde der med sin bog eller hvad man nu, sin computer eller hvad man nu har gang i. Og I kan også se, at der er sådan et mintgrønt væg-til-væg-tæppe, som selvfølgelig ikke skal blive beskidt, så derfor går børnene i skole med enten på strømpefødder eller også med sådan nogle blå futter på. Rykker vi over på den anden side af gaden til en bakkegårdsskolen, så kan I se, at her leger børnene på taget. Det er jo også, hvis I tænker tilbage på jeres egen skoletid, var jo utænkeligt, at vi skulle få lov til at lege på taget. Og her leger de, jorden er giftig, og samtidig med, at I kan se, at der er tale om en tilbygning til en gammel skole fra 30'erne. Tager vi ud til Ordrup Skole, så har man udviklet en anden type af det, man kalder innovative læringsmiljøer, de her såkaldte læserør, hvor det er meningen, at børnene skal krølle sig sammen, og så skal de sidde der og føle sig som en hule og læse i deres bøger eller arbejde med deres computer. Der skal jo ikke meget fantasi bare til at forestille sig, hvis man bare lukker øjnene og tænker på sin egen skoletid, hvor forskelligt det var. Der var er langt fra den her type af skolemøbler, som de fleste af os er vokset op med, og som selvom de måske ikke så ud som sådan tomandspulte fra 1870'erne, så var ideen jo den samme. Vi skulle sidde i nogle ordentlige arbejdsstillinger, lige og mere eller mindre lige ret op og ned, men der skulle ikke fedtes med noget. Lyset kom fra venstre side, fordi vi skrev jo alle sammen med højre hånd, og der var ikke taget mange individuelle hensyn. Og sådan er det jo ikke i dag. Altså i dag er børn jo, er jo individer i egen ret med deres egne meninger og ikke mindst deres egen læringsstile. Og det vil sige, sådan nogle klassemiljøer eller klasseværelser, som vi har vokset op med, er jo på vej til at forsvinde ud af skolen til at blive erstattet med læringsmiljøer. Og det er det, som jeg lige har vist jer nogle eksempler på. Nu er det jo sådan, at selvom vi tror, vi ved, hvordan en skole skal se ud, så er det faktisk sådan, at man op igennem historien har arbejdet rigtig meget med at udvikle forskellige typer af skoler. Man har ikke været sikker på, hvordan en skole skulle se ud. Fordi skolebyggeriet, ligesom alt muligt andet byggeri, afspejler det samfund, vi lever i. Og her ser I så et eksempel på sådan en godsskole fra slutningen af 1700-tallet, hvor I kan se, at der er gjort meget ud af det, men det er helt tydeligt, at det var respekten for lærdom, der bærer sådan en bygning her, men det er også en bygning, som den tid har synes monumental og voldsom i landsbyen, men som følge med vores øjne nærmest ligner noget, man måske bedst kunne kalde et dukkehus.
Da skolerne rykkede ind til byen, hvad de gør i anden halvdel af 1800-tallet, så kommer der ligesom nogle andre dimensioner ind i det her. For nu handler det ligesom ikke så meget bare om, at børn skal lære noget. Nu handler det også om at sikre sig, at denne meget voldsomme indvandring til de store byer, at der kommer styr på det. Og her kan I jo se, at tanken var, at de her skoler skulle synes af noget i landskabet. Det skulle være sådan, at man ikke kunne sno sig udenom skolen. Og her kan I se, hvor stor skolen og kirken har været sammenlignet med de legekaserner, som bliver bygget i baggrunden. Der er overhovedet ingen diskussion her. Skolen er kommet for at blive. Forældrene har at acceptere, at deres børn skal komme i skolen. Og derfor er den jo hegnet ind, sådan så de heller ikke kan stikke af. Og hvorfor var det et problem? Jamen det var jo et problem, fordi forældrene havde brug for børnenes arbejdskraft. Og derfor var man simpelthen nødt til at få signaleret, at børnene skal være i skole i hvert fald halvdelen af dagen. Man tilrettelagde undervisningen, sådan så det passede med forældrenes brug for børnenes arbejdskraft, sådan nogenlunde. Sidenhen er det jo, på landet var det jo sådan helt op til 1950'erne, at børn på landet gik kortere tid i skole end i byerne. Og landsbyskolens ekvivalent til den skolekatedral, som I lige så før, er så centralskolerne. Og her har I et rigtig godt eksempel, som er Nørre Lyndelse centralskole, som er fra cirka 1958-59, og som er bygget efter alle kunstens regler. Og på det tidspunkt, der var jo ingen parcelhuse omkring skolen, så på den måde kan man sige, at de her nye centralskoler, de kom til at ligge som sådan en slags kæmpehøje i landskabet, og havde egentlig den samme signalværdi som katedralskoler, eller de der kirkelignende skoler 100 år tidligere i byen, nemlig at signalere til bønderne og husmændene, og hvem der ellers boede her i omgivelserne, skolen er kommet for at blive. I bliver nødt til at afgive jeres børn til skolen. Fordi nu var det jo slut med halvdagsskolegang, så man havde mange steder på landet stadigvæk så langt op i tid. Nu skulle børnene gå i skole hver dag, og man lagde også op til, at de skulle fortsætte ud over de 7 klasser, nemlig i mellemskolen og siden i realskolen. Og når det er så vigtigt med de her signaler, så er det blandt andet, fordi vi i Danmark har undervisningspligt. Og det betyder, at i realiteten kan vi alle undervise vores børn derhjemme. Det er der så ikke så mange af os, der gør, men man kunne vælge at gøre det. Men så er der ikke noget. Derfor er det nødvendigt at lave en eller anden form for kontrol med, hvad der foregår, og sætte nogle standarder. Og de her skoler i deres udtryk sætter nogle helt klare standarder for, hvordan den gode barndom leves. Den leves nemlig som et liv i leg og læring. Senere hen går det jo hverken værre eller bedre, og det er der jo mange, der har begrædt, at vi får forstadsudvikling, og så får vi et meget industrialiseret og rationaliseret byggeri, og vi får nogle skoler, som i modsætning til centralskolen, jeg lige viste jer, på mange måder signalerer selvfølgelighed. Skolen er simpelthen kommet for at blive. Der er ikke noget at rafle om. Det er en af velfærdsstatens centrale søjler, og man får altså sådan et meget moduliseret byggeri, som kommer langt hen ad vejen på en lastvogn. Så man kan på mange måder sige, at den moderne barndom, den kom ud i landet på en lastbil, fordi de kom jo som sætstykker og besat op uden det store faldbelader. Men sådan er det jo ikke mere. I dag er der ikke noget, der er selvfølgeligt. Det er hverken selvfølgeligt, hvad børnene skal lære hen i skolen, men det er heller ikke selvfølgeligt, hvilke fysiske rammer det skal foregå indenfor. Og her ser I et eksempel også ude fra det nordlige København, nemlig fra det område, der hedder Gentofte, hvor kommunen har puttet en masse penge i at udvikle alle kommunens skoler, og det her er så Ordrup Skole, og arkitekten er Søren Robert Lund. Og det, der er karakteristisk her, det er, at man har ønsket, eller det er et bredt ønske, så det er ikke sådan særligt for Gentofte, men det ligger i tiden. Man vil have fleksible skoler, man vil have skoler, hvor det er muligt at undervise på tværs af klassetrin, men også skoler, hvor man kan undervise både virtuelt og i et reelt fysisk møde. Og endelig er der jo hele indskolingsproblematikken, altså man har fået de små børn fra børnehaveklassen og op til 3. klasse ind på skolerne, og her ser I indskolingshuset på Ordrup Skole. Og sådan en skole er i meget høj grad præget af det, som jeg sagde før, nemlig at børn har individuelle læringsstile, men at det også er, ikke at man bygger til læring, men man bygger til læringsforløb. Altså det er det processuelle i læringen, som man skal understøtte. Og derfor vil I se, altså sådan meget symbolsk markeret med disse utrolig mange trapper og måder, man kan springe fra det ene niveau til det andet. Man kan hurtigt komme rundt på sådan en skole, man kan hurtigt komme over der, hvor man lige skal hente noget, eller hvis man skal lave noget sammen med kammeraterne.
De nye skoler er jo så bygget med i meget høj grad tanke på brug af ny teknologi. Altså fremtidens blyant bliver formentlig mobiltelefonen, hvor børnene vil have en kombination af en computer og en mobiltelefon, som simpelthen vil være deres primære værktøj. Og her kan I så se, at en af de skoler, man planlægger i København, der tænker man sig også, at lærerne faktisk skal være mere robotter, altså at børnene faktisk i dagligdagen skal møde en robot, som sørger for nogle af læringsfunktionerne. Det interessante ved de her skoler er så, at når vi snakker om ansvar for egen læring, det har I måske hørt, det her begreb er jo sådan et meget brugt pædagogisk begreb, så foregår ansvar for egen læring på de her skoler i det offentlige rum. Og det handler jo om, at der stadigvæk skal være kontrol med, hvad der foregår. Så børnene må gerne sidde noget tid bag ved computeren, men de skal alligevel ud i det offentlige rum, de skal ud og møde andre børn, de skal lave noget sammen med andre børn, og selvfølgelig også de voksne, som er der til at assistere i læringsprocessen. Og derfor bliver trappeareal og nicher og kroge, altså nicher, så en masse åbne læringsmiljøer, hvor børnene kan slå sig ned, ligesom I ser her på den her store trappe, hvor de kan sidde med deres computer, hvor de kan bombe ind i nogle andre børn, som måske lige kan lære dem, hvordan gør man nu sådan med det eller med noget andet? Og det er jo på mange måder at træne dem til det såkaldte netværkssamfund, det uformelle læringsrum, som altså er den her type af skoler. Det er det, der tydeligvis karakteriserer fremtidens skole. Nogen vil sige, jamen hvordan er det? Det ligner jo ikke en skole, det ligner jo meget mere en børnehave. Når der flyder med legetøj, når det ikke er skoletasker og madpakker, som i vores barndom, der flyder rundt omkring, men det er legetøj og krammedyr og potteplanter og gardiner, jamen altså hvor begynder stopper børnehaven og hvor begynder skolen, vil man muligvis spørge sig selv om. Og til det har jeg så lanceret et nyt begreb, der hedder nyordentlighedens skole. Altså som er et skolerum, som er hvor regler og værdier forhandles frem af børn og voksne sammen. Det er jo ikke tilfældigt, hvad der foregår her. Det kan godt se sådan ud, når der ligger sådan en borg her, og I kan se, der er efterladt noget andet på gulvet og nogle puder og alt muligt andet. Det kan se utroligt tilfældigt ud, men det er ikke tilfældigt. Fordi det er et skolerum, hvor børnene godt nok må være sig selv, men de må ikke være sig selv nok. Og derfor er den arkitekturen og de rumlige indretninger utrolig vigtige markeringer til at signalere både til børn og de voksne, altså lærerne, men ikke mindst også børnenes forældre, hvad er det så for nogle værdier, vi har her i vores skole. I de gamle skoler, som I formentlig har kendt alle sammen, der vidste man, hvor inspektørens kontor lå. Det vidste man dels, fordi man måske selv havde haft æren af at komme derhen, hvis man var blevet sat uden for døren, men man vidste det også som elev. Det var bare noget, man vidste. I moderne skoler er det jo ikke det første, man møder. Man møder ikke inspektørens kontor. Jo, der er et sted, hvor der står administration. Men det, man møder, det er børn med deres meninger, mod og ting og sager. Det er det første, man møder på de her skoler. Og det er det, som jeg mener er et udtryk for den her nyordentlighed, som er et forhandlet frem, rumligt univers, hvor børn og voksne deltager på nogenlunde lige fod. En anden ting, når man begræder disse skoler, det er at sige, at de ligner jo ikke en skole. Hvad bliver der af respekten for skolen? Hvor er skoleværdigheden? Og der må jeg sige, at noget af det, jeg synes, man kan tydeligt se i de her skoler, der bliver bygget om. Der bliver jo bygget meget få nye skoler, fordi vi har en skolebestand fra 60'erne og 70'erne, og frem efter, som stadigvæk er okay. Altså, de skal renoveres og alle mulige andre ting, men de er okay. Og der kan man se, for eksempel fra det her Munkebjergskolen i Odense, man kan se, hvad der sker. Der kommer en ny monumentalitet. Skolens historie står simpelthen mere lysende klart end før, i og med, at man har sat de her grupperum ind i aflagen, og så lavet sådan en forbindelsestrappe, som det jo jeg nævnte for jer før. Altså det her med, at man kan hurtigt komme fra den ene side til den anden. Men jeg håber, I kan se, hvordan det monumentale får et nyt udtryk, fordi at man kobler det op med moderne arkitektur. Og bare for lige at tage kontrasten til den anden skole, vi så før. Det her er jo også en skole med flad tag. Men der var jo ikke nogen der i 30'erne, der som sagt drømte om, at man skulle lege på taget. Det man skulle lave her, men nu er det ikke lige på den her, men på nogle af de andre, der skulle børnene tage solbad, og så skulle der kigge stjerner om vinteren. Der skulle ikke leges på taget. Men sådan er tingene jo så forskellige. Det, der karakteriserer den moderne skole, det er, at den er transparent. Den er transparent i forhold til det omgivende samfund. Man vil gerne have, at samfundet skal kunne kigge ind og se, her arbejder vi. Men den er også transparent. Processerne er transparente børnene imellem. Cooper,
Altså et helt glas, som på den her skole i Vejen, har afløst det gamle klasseværelse. I gamle dage der kalkede man jo vinduerne til for neden, så børnene ikke blev distraheret. I dag der åbner man op og åbner man op, for at børnene i stigende grad kan have et øje på hver finger mere eller mindre. Samtidig med, at man altså skal signalere, her er der processer i gang af stor vigtighed, som alle skal have lov til at se. Samtidig er så konsekvensen af det, som jeg sagde før, at denne til dels individualiserede skole, hvor børnene i nogen grad sidder bag ved deres computer, skal så modvirkes af dels sådan markante arkitektoniske markeringer, men også af disse mange mødepladser. Her ser I jo sådan en mødeplads, et torv, som der er på mange af de nye skoler, et læringsmiljø, hvor caféen er rykket ind i skolen. Altså, som I kan se det her med caféborde og caféstole. En af de ting, der karakteriserer den moderne barndom, det er, at den er blevet institutionaliseret. Og hvis I kigger på den her graf, så kan I se, at det godt nok er en proces, som begynder der i slutningen af 70'erne og 80'erne, og som selvfølgelig er forbundet med, at kvinderne forbliver på arbejdsmarkedet, efter de er blevet mødre, men som har fået et markant boom inden for de sidste 15 år. Og det har også resulteret ligesom på skolens område i fornyelse af daginstitutionsarkitekturen. Og noget af det, der er meget markant i de her fornyelser, det er, at husene bliver nødt til at blive bygget i byen. Fordi at folk bliver boende, de unge familier bliver boende i byen, cafémiljøet trækker mere end forstadets indkøbscenter. Det er helt sikkert. Så derfor så må man finde sådan nogle grunde som den her, som er død forurenet. Den er så forurenet, så børnene kan ikke få nogen legeplads. Ergo må de lege på taget, ligesom vi så på den skole, jeg startede med at vise jer. Igen her ser vi, hvordan taget er udnyttet til legeplads. Og på mange måder så ligner det, der er jo, som I kan se, så er ideen, at man, altså det skråner der, sådan, så man kan trille ned af taget og blive fanget op af de sækkestole, der er her. Og det ligner simpelthen sådan et oplevelsesscenarium, som man kan finde mange andre steder, altså på de store legepladser i Djurs Sommerland og andre steder. Altså der skal oplevelser på drengen også, når man er et helt lille barn. Og i virkeligheden kan man, sådan, når man filosoferer lidt over det her, så kan man jo se, at sandkassen, som er en opfindelse fra byens, altså fra storbyens tid, altså fra begyndelsen af, eller slutningen af 1800-tallet, den er så kommet her i en ny, interessant indpakning. Den er meget mindre end så meget af det andet, hvilket i sig selv også er interessant. Det er en lille, relativt lille sandkasse, og så er der altså rigtig meget plads til alle disse motoriske udfoldelser. Og det afspejler jo i nogen grad sådan lidt en vækning, hvor man tilbage i historien har dyrket meget, at små børn, de skulle sidde i en sandkasse og bygge, lave sandkager og sådan noget, så er plottet, det her jo en vuggestue, det er jo i meget høj grad, at også små børn skal have kropslige oplevelser. De skal simpelthen kaste sig ned og trille ned af den her skrænt og blive fanget op af de her puder. Som jeg sagde før, så er det min opfattelse, at det, der sker med skolebyggeriet, her er vi tilbage på Munkegårdsskolen i Vanget, er, at fordi at der er en, hvad skal man sige, at undervisningen på mange måder er blevet individualiseret i og med, at børnene er opkoblet 24 timer i døgnet, og de langt hen ad vejen forventes at sidde bagved en computer, så får skolebyggeriet en ny betydning som en samlende faktor, som en markering af de samfundsmæssige værdier, vores børn også skal lære. Og som jeg sagde før, så handler det ikke om, at børn skal være sig selv. De skal ikke være sig selv nok. Og det synes jeg er meget tydeligt her, for eksempel på Munkegårdsskolen i Vanget, hvor man altså kan se det her, de her under, der er lavet en parterre, altså man har gravet nedenunder skolen, så den gamle skole, som er tegnet af Arne Jacobsen og som er fredet, den har så fået sådan en underafdeling, hvor der er plads til alle de kreative fag, skolekøkken og fysik og kemi, og der er også en dansesal og en række andre faciliteter. Og der er altså de her tvistede lysgårde, som trækker lyset ned i skolen. Og det er jo virkelig en markant og voldsom fornyelse af den gamle skole. Men igen, udtryk for, efter min mening, for et vigtigt signal, man vil sende til eleverne. Og som jeg sagde før, det tankevækkende er jo, at når vi snakker om ansvar for egen læring, så kunne man måske forestille sig, at det ville betyde, at børnene ville blive katapultiseret ud i hjørnerne af skolen. Men ansvar for egen læring foregår altså kollektivt, og det afspejler sig i de her nye typer af møbler. Prøv at tænke på de gamle pulte, og så sammenligne med denne her nye type af innovative læringsmøbel, som sådan noget hedder. Det er altså forestillingen om, at de skal altså godt nok sidde med tingene hver især, men det skal foregå steder, hvor man kan møde og støde ind i andre børn.
Og her har I jo så, det har I biblioteket igen, og så kan I se et andet, altså det andet, altså denne læseø, vil jeg kalde det, altså hvor bibliotekaren sidder i midten, og børnene tænker så at skulle sidde i de her kryber, eller hvad vi nu skal kalde udenom, som til og med har sådan en bum henover, så man altså faktisk kan blive ligesom spærret inde. Her sidder vi, her har, vi har fred, vores gruppe sidder og arbejder heragtigt. Altså jeg får sådan en association til Ludvig den 14. eller 16. eller hvad det var, som lavede sådan nogle sofaer, hvor hovederne vendte mod hinanden. Jeg ved ikke, om det er det, der har været forbilledet, men tanken er vel nogenlunde det samme, altså at man skal prøve at presse børn til at arbejde sammen, men stadigvæk i nogle sædeformer eller i nogle kropslige former, som ikke er den rette ryg og højre hånden, men som i højere grad passer ind til, hvordan børn i dag de sidder. Folkeskoleloven af 1993 havde en passus om, at skolerne, fremtidens skoler, skulle være oplevelsesrige, de skulle stimulere kreativitet og fantasi. Og her må man jo sige, at når man kigger på de her toiletter, så er vi altså milevidt fra fortidens gårdtoiletter, som nogle af os, mange af jer formentlig godt kan huske. Her har vi et mobbefrit, såkaldt mobbefrit toilet, også på Munkegårdsskolen, hvor altså dørene går helt op og helt ned, sådan så man altså ikke har mulighed for at stikke noget ind under andet end, altså man bliver simpelthen ikke generet, hvis man er på toilettet. Samtidig med, at det jo også er en meget smuk æstetisk oplevelse, det er et tapet af Arne Jacobsen, som er blevet blæst op, eller tekstil, tror jeg det er, som er blevet blæst op og så blevet smurt på dørene som en slags super graffiti. Her ser I så det gamle toilet, gårdtoilettet, og der kontrasten er jo altså ganske til at få øje på. Man kan selv forestille sig, hvordan det har været. De skoler, vi bygger i dag, er ikke bare skoler. De er det, man kalder hybride bygninger. De er hybride, fordi de lægger op til forskellige læringsformer og kombinationen mellem det virtuelle og det såkaldt reelle eller kontant fysisk læring mellem mennesker. Men de er også hybride i den forstand, at de er koblet op med en række andre bygninger, især haller, altså multihaller, der kan servicere lokalsamfundet. Og her har vi en sådan multihal, som servicerer to skoler, også i Gentofte, tegnet også af Dorte Mandrup arkitekter. Og I kan jo se, at den ligger som sådan en, altså arkitekturen er jo super interessant, fordi hvis man kigger tilbage i historien, så har man jo ment, at det bedste rum for børn, det var naturens rum. Ligesom Emile og Rousseau, så skulle børn ud i naturen. Og det vi ser her, det er ikke naturen, der er forbilledet, det er byens materialer. Det er plastik, det er billige materialer, det ligner sådan en blanding af sådan et skurvøj, sådan en skurby på en eller anden måde. Og det er, det kan I ikke se her, men det er kunstgræs, som børnene de leger på. Og så er der sådan nogle boldbuer, som man ser i New York. Det er simpelthen New Yorker arkitektur på mange måder. Det ligner noget, der er taget fra sådan et havneområde, et pakhus, og plantet midt i det her pæne Gentofte. Her har man så samarbejdet med børnene, og det der er jo en del af moderne arkitektur, det er, at den er jo processuel. Det vil sige, at der ligger altså huset står der, men bagved og under ligger der en lang række forhandlinger med husets brugere og herunder ungerne. Og der kan vi se, hvad der sker, når man spørger børn, hvad de vil have. Så vil pigerne, de vil have det lyserødt, og drengene, de vil have det Spidermans grønt. Og det er jo nogle interessante kønsstereotypier. Det er ikke sikkert, at det betyder, at pigerne ikke kommer der, men det er i hvert fald helt sikkert, at hvis man sådan tænker på min generation, som prøver forhindre, at alt var lyserødt til pigerne, og alt var barst grønt til drengene, så er der i hvert fald helt andre boller på suppen her. Men det er jo også et udtryk for, at moderne børn tænkes på at være nogen, som ikke bare er opkoblet 24 timer i døgnet, men som også elsker farver, fest og oplevelser. Altså tænk på toiletterne, som jeg lige viste jer, og tænk på de her voldsomme farver, der er her. Det bryder med det sterile, hvide skoleunivers, som mange af os er vokset op med. Her har jeg et andet eksempel på sådan en hybrid bygning, som er en kombination af en idrætshal og et skole- og folkebibliotek, som også servicerer to skoler, nemlig et gymnasium og en folkeskole, også i Gentofte. Og det, der er med de her huse, det er, at den gamle idé, som man havde i 30'erne, og som jo faktisk går tilbage til forrige århundrede faktisk, forestillingen om skolen som sådan en sognegård, som et kulturelt midtpunkt, er kommet i høj grad i kurs igen. Og det skyldes jo flere ting. Det skyldes dels, at byggegrunden i den indre by er vanvittigt dyre. Så vil sige, hvis man endelig bygger noget, så må man hellere bygge det hele på én gang. Men det skyldes også, at man ønsker en højere grad, altså at skolen skal bruges til integration, altså i lokalsamfundet, både i forhold til de unge, men også i forhold til de befolkningsgrupper af forskellige nationalitet, der må være der. Og alt det her er jo det, der hedder arkiturisme.
Altså, det er arkitektur, der laves også af turistmæssige hensyn. Altså, det er jo både for elefanternes skyld, men det er jo især høj grad også for turisternes skyld, at Norman Foster har tegnet for elefanterne i Zoologisk Have. Det er et wellnesshus, hvor de har blødt lys gennem taget, de har mudderbad uden for døren, og de har sand på gulvet, så de ikke får slidt deres hove. Det er helt klart, at elefanter, ligesom børn og voksne, har krav på individuel respekt. Men huset som sådan, man kunne måske have klaret sig med en mindre berømt arkitekt, men man ønsker så at bruge arkitekturen til at trække turister til København. Og det samme er jo også det signal i Gentofte og andre steder, hvor man vælger at bruge meget kendte arkitekter til at tegne skoler. Her ser I så et af de allersidste skud på stammen, som jo ikke er opført endnu, som er en skole i Sydhavnen i København, hvor I kan se, at legepladsen er forsvundet. Legepladserne eksisterer ikke mere. Vi er i byens univers. Det er ikke natur, børn skal befinde sig i. Nej, de skal lege på etagerne her, og så skal de i øvrigt bruge havnen som lejeområde. Altså, de skal sidde ude i en kajak, eller hvad ved jeg. Og det er en helt anden type af tankegang, end hvis vi bare tænker for et par generationer tilbage. Og stadigvæk er der også skoler i dag, det skal jeg understrege, som bliver bygget med naturen som forbillede. Men det er tydeligt, at de skoler, som er opført og bygget her i nullerne, de har byen som deres ramme, fortolkningsramme. Og det gælder også sådan et sted som det her, som er Prismen, som er en idrætshal opført ude på Amager, og som også er tænkt som sådan et multihal og et multikulturcenter, der skal servicere områdets beboere og skoleelever, hvor I kan se, altså forbindelserne til, hvis I har været i Paris og set Centre Pompidou, så vil I på nogen måder kunne se, at der er nogle reminiscenser af det her meget storslåede kulturelle byggeri. Så min pointe er egentlig meget enkel. Det jeg vil sige, det er, at byggeri til børn har punkt 1 været overset. Punkt 2, når man så begynder at kigge på det, så bliver man nødt til at have et bredere kulturhistorisk og samfundsperspektiv eller sociologisk perspektiv på det. Og for det tredje, så mener jeg, at når man kigger på de moderne skoler, så er det klart, der ligger nogle pædagogiske teorier om individuelle læringsstile osv., men der ligger også nogle referencerammer, som er bundet op på, at vi lever i et moderne forbrugs- og oplevelsesorienteret samfund, hvor oplevelser og æstetisering har værdi i sig selv. Og det er det, vi ser i den måde, skolerne er udformet på.